Der kunne jeg sgu... Batter. Seatbelt, allo. Bakker, lige hvor de har seatbelt. Lige hvor de har seatbelt. Der kunne jeg sgu... Batter. Seatbelt, allo. Bakker, lige hvor de har seatbelt. Lige hvor de har seatbelt. Batter. Seatbelt, allo. Bakker, lige hvor de har seatbelt. Lige hvor de har seatbelt. Batter. Seatbelt, allo. Bakker, lige hvor de har seatbelt. Lige hvor de har seatbelt. Batter. Seatbelt, allo. Bakker, lige hvor de har seatbelt. Lige hvor de har seatbelt.